Jamen altså, førstehåndsindtryk er, at det er en stor bil med masser af plads. Det kan jeg jo godt lide. Så det er en hybridbil. Det glæder jeg mig meget til at prøve. Det har jeg ikke prøvet før. Så lige nu er den jo stor og flot, og så er det noget med, at den kan køre stærkt. Og det, jeg kan også godt lide fart, så jeg har høje forventninger lige nu. Jeg glæder mig til at afprøve anlægget. Der skal være god bas. Så det glæder jeg mig til at prøve, og så længe der også er varme i sædet og bonus med varme i rattet, så lyder det indtil videre som en bil for mig. Så det er en hybridbil. Det glæder jeg mig meget til at prøve. Jeg tænker, at det er smart for miljøet, og det må være fremtiden, så vi kan spare lidt for CO2-udslippet. Så det er ikke en bil, jeg har ikke selv haft hybrid, eller hybridbil eller nogen erfaring med det, men går op i miljøet, så det, jeg synes, det bliver rigtig fornuftigt. Det glæder jeg mig meget til at prøve.